Kan du forstå denne historie? Bliv til slutningen for at teste dig selv. Mit navn er Jim Hawkins, og jeg vil fortælle jer min historie. Jeg boede med min mor på kroen Admiral Benborg nær havet. En dag ankom en gammel sømand til vores kro. Han havde et ar i ansigtet og kaldte sig kaptajn Billy Bones. Kaptajnen betalte mig for at holde udkig efter en mand med et ben. Han virkede bange for denne mystiske person. En nat døde kaptajnen pludselig. I hans søkiste fandt jeg et gammelt kort. Kortet viste beliggenheden af en begravet skat på en fjern østre. Jeg viste kortet til Dr. Livesey og Godsejer Trelawney. De besluttede at købe et skib og lede efter skatten. De inviterede mig til at deltage i rejsen. Jeg var så begejstret, at jeg næsten ikke kunne sove. Vi fandt et skib kaldet Hispaniola. Godsejer Trelawney hyrede en besætning af sømænd til at hjælpe os. Skibets kok var en mand ved navn Long John Silver. Han havde kun et ben og gik med en trækrykke. Silver var venlig og fortalte mange spændende historier om havet. Jeg kunne godt lide ham og troede, han var en god mand. Endelig kom dagen til at sætte sejl. Hispaniola forlod havnen med vind i sejlene. Jeg så landet forsvinde bag os. En nat gemte jeg mig i en æbletønde på dækket. Jeg hørte Silver tale med nogle af sømændene. De planlagde at stjæle skatten og dræbe os alle. Silver var faktisk en pirat og lederen af mytteriet. Mit hjerte slog så hurtigt, at jeg troede, de ville høre det. Da det var sikkert, løb jeg for at fortælle kaptajnen. Kaptajn Smollett, Dr. Livesey og godsejeren blev chokeret over nyheden. Vi lagde en plan for at forsvare os mod piraterne. Efter mange dage til søs, så vi endelig øen. Den var dækket af grønne træer og omgivet af blåt vand. Piraterne ville straks gå i land. Silver lod nogle af dem forlade skibet i en lille båd. Jeg besluttede at følge dem og se, hvad de ville gøre. Jeg hoppede i en anden båd og roede alene til kysten. På øen gemte jeg mig bag nogle klipper og så piraterne. Jeg så Silver dræbe en sømand, der nægtede at deltage i mytteriet. Jeg løb ind i skoven så hurtigt jeg kunne. Der mødte jeg en mærkelig mand ved navn Ben Gunn. Han var blevet efterladt alene på øen for 3 år siden. Ben vidste, hvor skatten var gemt. Han havde allerede fundet den og flyttet den til en hule. Ben lovede at hjælpe os, hvis vi ville tage ham med tilbage til England. I mellemtiden havde kaptajnen og de andre forladt skibet. De fandt et gammelt fort på øen og gjorde det til deres base. Jeg sluttede mig til dem ved fortet næste morgen. Piraterne angreb fortet, men vi slog dem tilbage. Flere personer på begge sider blev såret i kampen. Den nat tog jeg en farlig beslutning. Jeg gik tilbage til skibet alene for at skære ankertårnen over. Uden anker ville skibet drive bort fra piraterne. Jeg klatrede ombord og fandt en pirat ved navn Israel Hans. Han var hårdt såret og kunne næsten ikke bevæge sig. Vi lavede en aftale om at sejle skibet sammen, men han prøvede at dræbe mig, så snart vi nåede en lille bugt. Jeg klatrede op i masten for at undslippe hans kniv. Til sidst måtte jeg forsvare mig selv. Jeg var meget bange, men også stolt over, at jeg havde reddet skibet. Jeg gemte skibet nær kysten og gik tilbage til fortet, men da jeg ankom, var piraterne indenfor. Silver fangede mig og sagde, at hans mænd ville dræbe mig, men Silver beskyttede mig, fordi han vidste, at jeg kunne være nyttig. Næste dag gik vi alle ud for at finde skatten. Silver tog mig med som gidsel. Vi fulgte kortet gennem skoven og op ad en bakke. Da vi ankom til stedet, var der kun et tomt hul. Skatten var væk. Piraterne var rasende og vendte sig mod Silver. I det øjeblik lød der skud fra træerne. Dr. Livesey, Ben Gunn og kaptajnen kom for at redde os. Piraterne flygtede ind i skoven. Ben tog os til sin hule, hvor han havde gemt skatten. Synet af så meget guld tog vejret fra mig. Der var guldmønter, bare og ædelstene overalt. Vi brugte 3 dage på at laste skatten på skibet. Silver hjalp os med at bære de tunge kister. Vi efterlod de resterende pirater på øen med nogle forsyninger. Hispaniola satte sejl mod hjemmet med skatten i lasten. Under rejsen flygtede Silver, da vi stoppede i en havn. Han tog en pose guldmønter med sig og forsvandt. Ingen af os var kede af at se ham forsvinde. Vi ankom endelig tilbage til England med vores skat. Skatten blev delt ligeligt mellem os alle. Dr. Livesey fortsatte sin praksis som læge. Ben Gunn brugte alle sine penge på bare 3 uger. Min mor brugte vores andel til at forbedre kroen. Nogle gange om natten drømmer jeg stadig om Skatteøen. Jeg hører bølgerne slå mod kysten og papegøjerne skrige i træerne. Jeg ville aldrig ønske at vende tilbage til det forfærdelige sted, men jeg er taknemmelig for det eventyr, der ændrede mit liv for evigt. Lær med lingustories.app